I dag der skal vi lave mayonnaise, og det er nemt. Der er ikke ret mange regler, og dog. Man sørger for, når man går i gang, at man har det helt klar. Man har olie klar, man har citron eller eddike klar, man har lige smule sennep, salt og peber og pasteuriseret æggeblommer. Jeg kan ikke anbefale at bruge rå blommer. Altid pasteuriseret. Så man putter en lille smule op i her, alt efter hvor meget man nu skal bruge. Bum, sådan der. Kommer lidt peber i. Lidt salt. Og jeg kan godt lide at bruge citron. Og man kan se, her har jeg lavet en lille tricks. Jeg har lige skåret ind der. Fjernet de værste sten. Og grunden til, at vi skal have citron i, det er simpelthen, at den skal samle sig. Den skal blive sådan lidt tyk, så den kan på et senere tidspunkt trække en masse olie. Sådan der. Så gør vi det her, at vi lige starter med at piske den sammen. Og man kan se sådan rimelig hurtigt, så bliver det tykt. Og det er simpelthen syren på citronen, der gør det. Og man kan også bruge eddike, hvis man har lyst til det. Så har vi ligesom blandet den. Så tager jeg elsker at få sennep i min mayonnaise. Bare ganske lidt. Man kan også undlade det. Så pisker vi en gang til. Og så kommer det svære. Hvordan kan jeg køre det her, uden at det skøjter rundt? Det kan man ved at gøre sådan her. Bum. Så kan man køre i en hånd. Det er smart. Fordi så kan man nemlig køre sin olie her ned i, stille og roligt i siden her. Og det er faktisk lidt ligesom at lave banæs. Det skal bare køre i den ene side, og så pisker man, til man næsten ikke kan piske mere. Og når kokken siger pisk, så mener han pisk. Og det skal være tykt og lækkert, og det kan holde sig en lille uges tid inde i køleskabet. Og der bliver bare pisket, til det bliver tykt og lækkert. Og så vil jeg sige omkring olierne, der skal man ikke bruge en olivenolie, det virker simpelthen ikke. Man skal altid bruge en vegetabilsk olie, og gerne en koldpresset olie. Og i det her tilfælde har jeg brugt en koldpresset rapsolie, som er super lækker. Så kører vi lidt rundt her. Nu er det lige ved at være der. Det bliver godt. Og det er faktisk en sund mayonnaise, fordi vi bruger en koldpresset økologisk rapsolie. Og hvis sådan en her, den nu skulle gå hen og skille på et tidspunkt, så kan man samle den med et par dråber vand, eller man lige går tilbage til sin citron. Den skiller jo ikke, fordi vi gør det rigtigt. Så drypper man ned i igen her, og så kører den. Og den kan sagtens tage lidt mere olie. Når man ved, at en mayonnaise er færdig, så skal den ligesom have sådan nogle tråde, som når man laver piskefløde til Irish coffee, så ved man, at den er fantastisk. Men igen, så skal man også lige vurdere, om det er til en sandwich, eller det er til en lille kold sauce, til en fiskefilet, eller hvad det nu er til. Vi pisker lidt mere. Og altid i den ene side, fordi på den måde, så kan man køre den resterende æggemasse rundt, og så er man sikker på, at det ikke skiller. Det er fiffet over alle fif. Så har jeg lavet den perfekte mayonnaise, og det tog jo ingen tid. Pasteuriseret æggeblommer, lidt syre og lidt olie, salt og peber og sennep. Så er vi klar til at dyppe. Velbekomme.